Her er nogle billeder af min far og Erik Vedersø på vej over Atlanten en gang i 70'erne. Her er nogle billeder af min storebror og mig, godt 30 år senere, også på vej over Atlanten. Her er jeg så med min far i Columbia, det er vel i 2008, hvor vi rejste rundt sammen. Sikke en masse blod, hva'? Columbia var hans andet hjemland, og han var der for at indsamle historier til en bog, han gerne ville skrive. En bog, der desværre aldrig blev til noget. Men jeg havde fornøjelsen af at rejse rundt med ham i en måned. Året efter blev han utrolig syg, utrolig hurtigt. Og døde derhjemme i vores stue. I den tid, han lå der, de sidste uger, hvor vi passede ham, der skrev jeg dagbog hver dag. Ligesom for at få lidt styr på tankerne og for at forstå, hvad der skete, tror jeg. Den dagbog er blevet til første kapitel i den bog, jeg udkom med for nylig, nemlig Pupiller udvider sig i mørke. Jeg prøvede at skrive bogen mange gange, og jeg prøvede mange forskellige ting af. Jeg prøvede også at beskrive min fars liv igennem forskellige anekdoter og ting, som ligesom ikke rigtig fungerede. Det var først, ligesom, da jeg fandt ud af, at selvom det er en bog, der handler om min fars død, så var det egentlig relationerne til mine søskende og til min mor, der var spændende nok, især min mor. Det var hendes sorg og mors sønforholdet, hvor historien lå. Den her fantastiske kvinde, der også har sejlet jorden rundt, som også burde være medlem af Eventyrens Klub, men som altid holdt sig lidt i baggrunden og offrede sig for familien. Ligesom jeg kunne se de kvaliteter, det krævede en vis modenhed, som jeg nok ikke havde, da jeg var yngre. Der var det nemmere at se den her sjove, sorgløse mand, der dansede på bordene. Senere hen se, hvordan det her mere sarte, poetiske, lidt mere tilbageholdende, at det virkelig har en kvalitet. Så det var, da jeg endelig fik øje på det, at bogen virkelig åbnede sig for mig, og jeg kunne skrive den færdig. Og det kunne blive en vedkommende bog, og en lidt anderledes bog. Så der er ligesom det her første kapitel, som er meget tæt på virkeligheden, som ligesom er sprunget ud af en dagbog, jeg skrev for 10 år siden. Der er en passage i starten, hvor jeg skriver, det er som at være i et minde, mens det bliver til. Jeg kan huske, at jeg skrev i min dagbog, det er som at være i et minde, mens det bliver til. Jeg kan huske stemningen i huset, jeg kan huske min søster og min mor, hvordan det hele var, hvordan det så ud, duften i huset, far, der lå i sygesengen, og kakkelovnen, og varmen, og alle pilleglassene, og alt det der. Det var som om, du ved, det snedede rigtig meget udenfor. Jeg kan bare huske det her, jeg kunne sikkert grundigt tænke, det her, det glemmer jeg aldrig, det kan jeg ikke glemme. Is og sne så langt øjet rækker. Verden er hvid og blå og kold. De velkendte bakker og småveje ligger skjulte. Havet er frosset fast på klipperne, som kun svagt anes bag de former, bølgerne er stivnet i. Der hænger sølvlignende rimfrost i træernes kroner, og langs skovbrynet hober snedrivende sig op og ligner nyvaskede dyner. Kun det mørkeblå hav og kystlinjens snit er uforandret, og der er stadig fugle i hækken. Her hvor jeg sidder er lyset orange og dæmpet. Det er varmt. Radiatoren står på 5, kakkelovnen buller af sted. Der er lavet te og bagt boller, og i stuen ligger far og venter på døden. Det er som at være i et minde, mens det bliver til. Som om nuet er evigt og derfor får tillagt betydning. Det er både smukt og ubærligt og udmattende. Sekunderne bærer hele tiden noget nyt med sig. En ny følelse, et nyt afsavn, en ny tanke. Og sender mig fra en yderlighed til en anden. Hvis man kunne tænke sig at læse kapitel 2, 3, 4, 5 og 9 og hele bogen måske, så vil jeg anbefale at købe bogen, enten som e-bog eller bestille den fra nettet, eller gå på biblioteket og låne den.